Jeg valgte at blive frivillig i Stafet for Livet, fordi det er en unik mulighed for at få lov til at påvirke nogle menneskers liv, påvirke i en positiv retning. Jeg valgte at blive frivillig, fordi at jeg også har mulighed for, i forhold til mit professionelle virke som projektleder, at prøve nogle anderledes ting inden for mit virke. Påvirke på en anden måde, motivere på en anden måde, bruge nogle værktøjer på en anden måde, uden at det så nødvendigvis påvirker min egen karriere og mit daglige virke. Så det ser jeg som nogle unikke muligheder i forhold til at være frivillig i Stafet for Livet. For mig betyder det at være med i Stafet for Livet, at jeg kan være med til at gøre en forskel for nogle kræftpatienter. Det er vigtigt for mig, fordi at de er igennem en svær periode, og kan jeg bare give dem et lille øjeblik, en dag, et døgn, hvor det er, at de får en positiv, god oplevelse, så har det betydet noget virkelig vigtigt for mig også. Min arbejdsopgave i Stafet for Livet, det er at være topholder for fighterne. Fighterne er dem tidligere eller nuværende kræftpatienter, hvor vi forsøger at arrangere noget godt og positivt for dem, således de får en god, positiv oplevelse ud af dagen, døgnet, hvor meget de nu overgår at deltage i. Hvis du overvejer at blive frivillig i Stafet for Livet, så kan jeg kun sige, spring ud i det. Det er en stor mulighed for at prøve nogle forskellige ting, prøve nogle forskellige situationer, som man ikke nødvendigvis kommer ud i en civile karriere. Der er masser af muligheder for at prøve noget af. Man får stor støtte i gruppen, man får støtte af Kræftens Bekæmpelse, så igen rådet er, spring ud i det.